Du har altid mulighed for at efterjustere faldet på din markise. Vi anbefaler dog minimum 20%. Justeringen foregår inde på din kassette. Vedrørende justering af faldet er det den samme justeringsmuligheder, der er både på Madrid og Palma, som er helt lukket kassettemarkiser. Justeringen foregår på den måde, at du på dit vægbeslag løsner de to skruer, der sidder på begge sider. Når de er løsnet, har du mulighed for at justere forbommen op og ned med en Ambraco-skrue, der sidder her. Skruer du skruen indad, vil du se, at den sænker sig. Skruer du skruen udad, vil du se, at din forbom hæver sig. Når du har fundet den korrekte højde på din forbom, spænder du til sidst de to skruer, som sidder på siden af vægbeslaget. På Malagaen ser jeg 4.000'erne og 2.000'erne gælder et lidt andet princip. Man løsner de to bolde ude på siden af hældningsbeslaget. Og så skruer man på justeringsskruen her. Skruer du skruen indad, vil din markise hæve sig. Og skruer du den ud af, vil den sænke sig. Det er altid en god idé at løfte op i armen, når du drejer på justeringsskruen for at tage trykket af gevinderne. Når du har fundet den korrekte højde på din forbom, og markisen hænger lige, spænder du de to bolde ind på hældningsbeslaget, og din justering er færdig.